Ja, nu er vi så på vej ind til Søren Pape Poulsen for at lave et interview om ytringsfrihed. Hvad kan man gøre for at forbedre ytringsfriheden? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi så, når du spørger om det, så tænker jeg, er der et problem i dag? Ja. Altså, jeg synes jo faktisk, at vores ytringsfrihed er veludviklet. I det her land synes jeg faktisk, man kan sige rigtig meget. Jeg tror, at vi er et af de lande i verden, hvor man kan slippe af sted med at sige mest. Jeg synes faktisk, vi er ret godt med der. Så er der så andre steder i verden, hvor det jo mildt talt trænger til, til en kamp for ytringsfriheden. Jeg synes faktisk, der er et udpræget grad af ytringsfrihed her. Ja. Eller hvorfor er ytringsfrihed godt? Det er jo det, der udvikler et samfund. Altså, hvis det bare er dem, der bestemmer, der kunne gøre, hvad de vil, og folk, der var imod, ikke kunne få lov at sige noget, så lever vi jo ikke i et demokrati, så lever vi i et diktatur. Jeg tror, det er vigtigt for demokratiet og for et levende samfund, at der er ytringsfrihed. Og at vi diskuterer med hinanden. Altså, vi slår ikke hinanden ihjel i det her samfund. Vi diskuterer med hinanden. Nogle gange voldsomt. Men vi gør det i respekt for, at vi lever i et demokrati. Hvordan bruger du din ytringsfrihed? Jamen, altså, man kan sige, som politiker er det jo rimelig nemt, fordi jeg er jo så heldig, at fordi jeg har det job, jeg har, så kan jeg ofte komme i avisen og radio og nogle gange tv og sige, hvad jeg mener. Så jeg bruger jo min ytringsfrihed til at komme ud med nogle budskaber. Hvad jeg mener er rigtigt. Hvad retning jeg mener, samfundet skal gå i. Og heldigvis, så er der så også nogen, der er uenige med mig, som bruger deres ytringsfrihed til at sige det højt. Ja. Og det er det, jeg synes, der er gevinst i et demokratisk samfund. Er der forskel på, hvordan man bruger sin ytringsfrihed, når man er borgmester i forhold til, hvad almindelige borgere gør? Det tror jeg nok. Jeg tror, for det første, så er det selvfølgelig nogle ting, jeg måske lige overvejer en ekstra gang, hvordan jeg får præsenteret. Fordi hvis jeg siger noget, kan det have konsekvens for mange, og pressen kan opfatte det på en anden måde, end jeg måske har tænkt mig at sige det. Så der bruger jeg den selvfølgelig. Jeg tænker mig om, hvad jeg siger. Det skal man jo altid gøre, uanset hvem man er. Er der grænser for ytringsfrihed? Jamen, jeg synes jo, grænsen går der, hvor du faktisk, hvis du er ude, hvor du kommer med en jurier mod andre. Altså, hvis du direkte er mod loven, altså hvis du direkte går ud og bruger en ytringsfrihed til at hænge nogle andre mennesker ud og siger løgne om dem eller usandheder, så synes jeg, grænsen er ved at nå dig. Jeg bryder mig heller ikke om, hvis man bruger sin ytringsfrihed, som jeg var inde på før, til bevidst at fremme sin egen sag ved at hænge en gruppe mennesker ud. Altså vi ser nogle gange med, der er nogen, der herhjemme bruger nogle meget kraftige vendinger om muslimer generelt, for eksempel. Og jeg synes, det er fuldstændig tåbeligt. Altså det svarer jo til, at der er nogen, der taler om kristne generelt. Altså nogle af de mennesker i USA, der er kristne, som kan finde på at brænde abortklinikker af, fordi man er imod det, og bruger vold på den måde, dem vil jeg da ikke slås i samme bås med. Ligesom mange, langt de fleste helt almindelige muslimer, er jo muslimer på den måde, at som mange af os er kristne, at de alle sammen skal hænges ud for det ene og den anden meget voldsomme ting. Det bryder mig simpelthen ikke om. Der synes jeg, man går over grænsen. Der synes jeg ikke, man respekterer andre mennesker. Det kan jeg simpelthen ikke lide. Altså, der synes jeg, der går en grænse. Der er selvfølgelig noget lovgivningsmæssigt, noget juridisk. Jeg synes også, der er en moralsk. Altså, hvis det virkelig eneste, man kan, er at bruge sin ytringsfrihed til at bare svine andre til, så synes jeg simpelthen ikke, man opfører sig ordentligt i et demokratisk samfund. Hvordan tror du, det danske samfund ville være, hvis der ikke havde været ytringsfrihed? Det har da været helt forfærdeligt. Altså, det ser vi alle de steder i verden, hvor der ikke er ytringsfrihed. Så er der jo en magthaver, der totalt tromler resten af befolkningen. Se, hvad der sker i tage Lukashenkos Hvide Rusland. Det er helt forfærdeligt. For bare for at tage et land sådan ikke så langt herfra, ikke? Kig, hvad der sker i Nordkorea, ikke? Hvor en befolkning bare ligger døende hen og sulter, og ingen tør gøre opstand. Se, hvordan det var i gamle dage i Østeuropa, før kommunismens fald. Se Kina. Kina, som jo på en måde har et meget frit marked, eller har markedsøkonomi under en eller anden form, men altså, hvor man kan sige, ytringsfriheden og demokratiet, det har ikke fantastiske kår. Så
Det, at vi har ytringsfrihed, det er nogen at sige, at det gør politik og det gør demokrati besværligt. Ja, men det skal det også være, for det er sådan, vi får det bedste samfund.